Svende. Hold. Wow, det var I da gode til. I er gode til at synge. Hvem er god til at synge herinde? Det er dig. Er du det? Er du det? Jeg er i hvert fald ikke. Sig mig. Hvorfor ikke? Hvad? Hvorfor ikke? Hvorfor er jeg ikke god til at synge? Det ved jeg faktisk ikke. Nå. Er I klar med musik? Ja. Vi starter med at vinde i hoften. Hvad nu? Skal du lære alfabetet? Så lad mig se, hvem der kan svinge kjolerne allerbedst. Eller bukserne, shorts. Wow, det er flot, mand. Godt, Sofia. Er I klar til at gå rundt? Når I er alle sammen fast, så går vi rundt. Benno, Benno, kom frem. Nu skal vi synge en alfabetsang. Så tager vi hænderne op over hovedet. Vi Og starter nipper. med A. Og hænderne helt op. Op. Og ned.